Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi har lige spist morgenmad, fordi Nadia fylder jo 32 på tirsdag, og hun fejrer det i dag med en fest. Men hun vil altså gerne have sin fødselsdagsgave nu. Hun kan ikke vente til de andre gæster kommer, og jeg ved, hun håber på at få penge. Men jeg har også købt en lille blomst, så jeg tænker, at vi pranker hende lidt og nøjes med at give en blomsten, og så siger vi, der ikke er mere, man skal være taknemmelig. Og så gemmer jeg kortet, og så ser vi lige, hvordan hun reagerer. Så ser vi på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Wille Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Og det er den her, jeg tænkte mig at give en den her hjerteranke. Hej Carla. Hej Nudi. Kommer din fødselsdagsgave? Værsgo. Kigger noget om, der er morgen. Man skal jo være taknemmelig. Det er en hjerteranke. Det er en hjerteranke, det vil sige, den falder ned. Så den falder ned af din reol i sådan en lang ranke, Nadia. Ej, det er rigtig fint. Jeg har dem også derinde. Og den er jo ret dyr, sådan en hjerteranke, så jeg håber, du er glad for den. Ja. Godt. Okay. Ej, det var. Skal du ikke sige tak nu, det? Tusind tak. Ja, det var da sådan lidt. Tak, mor. Åh, selv tak. Tak, ja, det er altså også for Michelle. Åh, tak. Det koster altså for sådan en hjerteranke der. Ja, det er fint, tak. Det var godt. Dejligt, du er glad for den. Så kan jeg sætte den over igen. Ej, men det er ret dyre. De er jo nogle helt specielle blomster, jo. Ja. Men jeg synes altså også, den er flot. Har du ikke set, jeg har dem inde i min reol? Jo, jo, de er dem, der hænger nedover. Ja? Ja, de er flotte. De skal bare have lidt tit vand. De må ikke tørre helt ud. Hvad siger det så? Det er flot. Er du skuffet? Bare se det nu. Nej, jeg er ikke skuffet, mor. Jeg er glad for den. Er du? Ja, det er. Det er godt. Hvorfor er stemningen så stille? Det er ikke et ærteskud. Det er ikke et ærteskud. Det er en hjerteranke. Den er også sød. Man skal jo være taknemmelig. Hvor jeg er meget taknemmelig for mit ærteskud. Hjerteranke. Jeg har dem selv hængende derinde, ikke Thomas? Den er fint, synes jeg. Du har haft dem i flere omgange, faktisk. Ja. Den er hjemmebygget. Nej, det var ikke. Åh, så pytte. Så får du da lige kort til. Tak. Er det der til mig? Ja, den er også til dig, skat. Ej, nu er du glad for din blomst. 32 til lykke nu, det er selvom det første var tirsdag. Tak. Og det er altså lidt et taknemmelighedskort, for det er sådan, du er. Nå, må du, og nu skal I ikke tage gøre. Special thanks. Kinde. Du skal læse det højt. Kindness like yours means more than you know, much more than a thank you, because you show. Åh, oh, det er skønt. Ja, undskyld. Ej, du elsker penge. Pas du på, at den ikke flyver væk. Jeg putter den lige hernede, før jeg læser. Ja. Ej, hvor er du sjov, mand. Hun er så glad. Kan jeg holde? Jeg sagde bare, hun. Du kan ikke kalde på holde. Nej. Jeg sagde, jeg holde? Ja, det synes jeg. Jeg sagde, hu hu. Det kan vi se i videoen. Nej, jeg mener bare, hu hu. Hun sagde, hu hu. Bare læs videre. Ja. Det er også et tak, Kære nu. Monis! Kære nu, det er stort tillykke med de 32 år. Hvorfor er der sådan en tekst? All the kind things you've done is such a thoughtful way. Appreciate it so much more than words could ever say. With thanks. Åh, mor, det er et sødt kort. Mm. Vi glæder os til festen i vores have. Vi elsker dig højere end ord kan beskrive. Hus, mor, pappa, Malle og Fia. Vedlagt blomster 500 kroner. Nå, det var altså lidt. Ja, det synes jeg også. Ja, det synes jeg også. Nudi, du har et eller andet med monies. I love money. Hvad så er det Pokémon-banden? Det er det. Kan jeg vise det, Pelle?
Hvad så, har Michelle, eller har Michelle forlært jer at spille Pokémon? Altså, jeg har allerede lært det, men jeg kan kende mig. Vi tager den gratis boks. Men Holly, hun er jo taget afsted. Hun skulle jo handle det sidste ind her til fødselsfesten. Måske du vil fortælle mig, hvad du har lavet til din mor. Ja, mormor, vent til hun åbner den. Ja, det kan jeg også godt. Kan du godt fange Pokémon, Holly? Hun kan ikke hente appen. Kan du det? Jeg har det allerede. Kan du se, om jeg har nogen Pokémon ude i haven? Michelle, har jeg nogen Pokémon ude i min have? Ja, har du. Har jeg? Ja, hun har. Så skal det godt nok lave. Hvorfor går jeg så ikke ud og fange dem? Jamen, du kan jo bare fange dem, mens du sidder her. Du kan jo nå omkredsen. Nu kommer jeg lave trækken. Ja. Nu kommer jeg lave en trækken. Så du lave trækken godt, Sofie. Og mor, Pelle fik sin første shiny. Åh, oh, tillykke, Malle. Jeg har 86. Så Malle var meget heldig? Jamen det er jo, altså nogle gange kan der gå en hel uge, før jeg bare får en. Ja. Og de sidste par dage har jeg faktisk været rigtig heldig, der har fået en hver dag, ikke? Ja. Men nu går jeg også rundt og fanger rigtig mange. Altså nogle gange kan jeg jo gå en hel time rundt og fange den, og så er du bare heldig. Ej, den har jeg jo ikke set, den er i tørn. Ja, den går bare provokerende. Er Mason også med... Er der en, der har slået brudt? Ja, der lugter virkelig af brudt. Mason? Åh, han lugter Mason, har du... Mason? Sæt dig lige ned. Det der, det er slemt. Du prutter ikke. Pigerne kan altså ikke holde ud. Du fiser sådan, Mason. Åh, puh. Har du skidt i blæen, Mason? Nej, kan du måske ikke. Har du spist bajs? Mason, så er der en gave. Mason, han... Mason bruger da ikke blæ. Tag den ud i tasken. Okay. Sikkert der lugter, hva'? Mason, må jeg se, hvordan du gør? Jeg siger, du bliver lige nødt til at have en profil i Pokémon Go, og du behøver ikke at spille. Du skal bare være en anden farve, så du kan slå os ud, så vi kan tjene nogle money stande. Altså, jeg kan ikke finde at spille Pokémon, Michelle. Du behøver heller ikke at spille det. Du skal bare være en jeg skal nok hjælpe dig lidt på vej, og så skal jeg bare låne din mobil en gang imellem lige til at slå os ud i 5 minutter, og så får du den tilbage. Ej, det må du nu gøre med Sofias. Jamen, Sofie har jo, og hun er blå. Vi er alle sammen blå. Så gå ind og tag morfar. Gå ind og få morfars mobil. Jeg orker det ikke. Kan I ikke lige gå ind og spørge morfar? Eller vi spiller Roblox. Hvilken også har man gave? Nå. Michelle har en ekstra reserveprofil, der er rød. Så spørg Michelle. Hun er rød over. Du ringer bare til hende alligevel. Holly, må vi lige høre, hvad du lavede i går i sit 2? Jeg fik en feriebillet. En feriebillet? Hyggeligt. Og hvem var du sammen med? Ellie og Rose og Smule og min moster og min forfætter. Ej, hvor lyder det bare hyggeligt. Hvad fik du så i feriebilletterne? Alt muligt. Man fik tips og alt muligt. Hvad de var sådan, man kunne bruge det sommer. Vi tager det... Og alt muligt. Vi tager Twitter også noget. Nej, det lyder hyggeligt. Vi tager Chapter 1. Det er den normale. Man kommer ikke i biografen også på den fabelot? Okay. Jeg ved ikke dengang. Det tror jeg, man gjorde faktisk. Jeg tror, der er forskel på, hvor mange penge man giver på, for feriebilletterne. Ja. Åh, vi slapper lige af i stuen her, fordi ellers bliver det en meget lang dag for kl. 10 at være social til, ja, hvem ved, hvornår festen slutter i aften. Så, og Nadja er jo lige gået med Brian ud for at handle, så vi hygger os bare i stuen, og Thomas sidder på sit kontor og redigerer til gaming. Altså, hvornår du kommer på gaming? Åh, jeg var han vil være med på din gaming-kanal. Du var med i går. Ja. Jeg orker ikke lige i dag. Kan du ikke spille Pokémon? Jo, men Pokémon er altså ikke Roblox. Nej, nej. De sidder jo og spiller Pokémon. Men hvornår kommer han på gaming, vil han gerne vide? Jeg ved det ikke. En af dagene. Jeg kan ikke sige det med sikkerhed, desværre. Nej. Du så også bare slapper lidt af imens. Faktisk bliver det også en lang dag, ikke? Jo, ja. At være social hele tiden. Jo, fra klokken 10 om morgenen til... Ja. Jeg tror faktisk, jeg lægger mig lidt ind og ser noget af min serie. Kan jeg da godt. Og så kan pigerne hygge sig med deres Pokémon inde i stuen. Det er så god en idé. Ja. Og du har kaffe. Jeg har også kaffe. Ja. Super. Kom i. Er vi færdig? Du skal til Sutter. Skal mamma ikke høre, hvad du siger? Nej, hvorfor? Hvor har vi færdig? I Spanien? Nej, det må du ikke. Ikke alene, skat. Så skal der være en voksen og holde øje med dig, ikke?
Så du må vente til en af pigerne har tid til at bade med dig. Ja. Michelle, jeg går lige ind og ser lidt af min serie. I kalder bare, hvis der er noget. Jeg roen lidt hen i mit soveværelse. Og jeg elsker faktisk nogle gange bare at kigge ud på vandet herinde fra vores soveværelse af. Jeg kan faktisk se det to steder, også her. Så nogle gange kan vi se, når der kommer skibe sejlende forbi. Nu vil jeg sidde her i min seng og nyde min kaffe lidt og se videre på min serie. Og lige nyde, der er lidt ro i huset. Det er så skønt med en stor familie, men en gang skal man også lige lade lidt op. Og så er jeg også bedre klar til festen, eller når Nadja kommer om en time og skal bage jordbærkage, så kan det også være, jeg optager. Men håber også, I hygger jer, hvor end I er. Tak fordi I ser med. Husk, I stadigvæk kan abonnere, ikke abonnere, men stemme på os ind på simpelprisen.dk, hvis I synes, vi skal nominere som den bedste YouTuber. Vi vil blive så rørt i hvert fald, hvis vi bliver nomineret til Simpelprisen. Det vil betyde så meget. Men tak fordi I så med. Hej, god dag.